kunstneren Kim Michael fra Roskilde har besluttet at afhænde alle sine malerier. Han skrotter simpelthen penslerne. I stedet vil han arbejde med jern og realisere nogle kæmpe projekter rundt om i verden. Og i den her udsendelse skal vi se, hvad det er for nogle idéer, han har, og hvad det er for nogle malerier, han vil sælge. Kim, hvad er det for en mærkelig idé, du har fået at sælge alle dine malerier? Jamen, jeg har jo haft nogle store idéer, der tumler rundt oppe i hovedet på mig i mange år. Og dem har jeg jo ikke kunnet arbejde hele hjertet med, fordi at jeg har haft både galleriet her og rodet lidt med forskellige ting samtidig. Så for at kunne gå hele hjertet ind i den idé, som jeg fik i 1992, så har jeg ligesom besluttet, at jeg må lægge nogle af tingene bag mig. Og det er så blevet, at jeg afvikler det her dejlige sted, som jeg har haft igennem 15 år. Sælger alle mine værker, lægger penslerne på hylden og går ind i det her nye univers, som er meget mere stilren og meget mere fokuseret, som jo handler om at bruge anatomien som formsprog til at bygge bygninger med. Men inden du fortæller mere om det, så kunne jeg godt tænke mig, at du fortæller det billede, der hænger bag ved dig. Hvad er det? Ja, altså det er jo, jeg har jo en sygdom oppe i hovedet, som gør, at jeg har de her rystelser inde i, som jeg ikke kan kontrollere, specielt ikke nu, når der er kameraer, fordi så bliver de ekstra aktiveret. Men maleriet her, det fortæller egentlig om, hvordan vi mange af os har det i vores liv, at vi går og skjuler os bag en eller anden facade, fordi vi vil ikke vise 100%, hvem vi er. Nu i dag på de sociale medier, der bruger folk Photoshop til at lave om på sig selv. Og i den virkelige verden, der gør man alle mulige ting, for at man finder nogle komfortzoner, hvor man føler sig godt tilpas i, for at klare sig igennem livet. Og det har jeg jo egentlig også gjort hele igennem mit liv med den ledelse, jeg har rendt rundt med, hvor jeg har haft angst over for andre mennesker, skulle se, at jeg ryster på hovedet. Og det fortæller det her værk, som jeg laver på et tidspunkt, egentlig rigtig godt om, at når man så kigger ind bagved, så er det, man ser den, nu er det er Black Tuesday i 2011, det blev lavet. Og titlen, som er bagved, den er surrealistisk, så den skal man ikke forholde sig til, men man skal forholde sig til den måde, det er malet, hvor jeg ligesom har fået lidt gardinen ud over, og så holdt kompositionen ren, sådan så man ser egentlig ikke gardinet. Og det er også sådan, som vi har det som mennesker, når vi skjuler os bag et eller andet. Så om nogen tager medicin, eller nogen gør det ene eller det andet, for ligesom at komme igennem livet. Og det illustrerer egentlig meget godt, hvordan jeg også har haft det. Og derfor er det sådan, det er et billede, som jeg altid har haft svært ved at skille mig af med. Så hver gang der har været nogen, der har sagt, Kim, hvad koster det der? Så siger man, det koster sgu ikke rigtigt. Det er ikke til salg. Så det er sådan en... Og nu har jeg besluttet, at det er til salg, men jeg vil gerne have, at det ender på et museum eller et offentligt tilgængeligt sted, sådan så alle de ligesom kan få den historie med, der hænger fast til det. Og det udtrykker jo også noget håb, tænker jeg, i det, der står Tomorrow Never Dies. Jamen altså, næsten alle mine værker, der, jeg bruger jo rigtig mange statements, både når jeg skriver og når jeg maler. Og de statements, de handler jo både om at stå tidligt op om morgenen og låse sig selv i røven og komme derud af, men så handler det også om at være i nuet og blive ved med at drømme, og ikke være bange for at tænke nogle store tanker, uanset om de så kun bliver til tanker, men nogle gange der kan man så føre dem ud i livet. Og nu eksempelvis her, der har du Tomorrow Never Dies, og så står der for eksempel den her op, Looking Forward. Det handler om at se fremad hele tiden. Og så har jeg skrevet, History is not my cup of tea.
Fordi jeg ser frem, og jeg ser ikke tilbage. Jeg har aldrig været særlig god til historie, fordi jeg, på en eller anden måde har det ikke interesseret mig. Det interesserer mig mere, hvad der sker lige her nu, og hvad der sker fra i morgen af og fremad. Og så har jeg min bygning her, den har jeg så fået tegnet ind, som jeg ellers sjældent gør. Waiting for an Airbus to Heaven, står der så. Og det er jo så Sync One-bygningen i sin første udgave, som var tanken, at den skal være 500 meter høj, hvor den så kun har ben og hoved. Så det er sådan en, og så heroppe, der står så Route 2020, så det er sådan på vej ud i fremtiden, og det er også det maleriet egentlig, at alle værkerne på en eller anden måde udtrykker, at det er, vi skal videre derudad. Og hvad er det, der står, hvis du løfter gardinet? Jamen, det er sådan en lidt længere surrealistisk historie. The day before Hillary gave her first blowjob in the White House, two naked ex-president went to Ascot to play with all the people's money on the wrong horse. Lehman Brothers and the fat lady was opening a money laundry service in China. $2 billion was still looking for the end of the tunnel. Så det er jo sådan, det er både politiske ting og hvad der sker lige omkring i verden på det tidspunkt, hvor maleriet laver. Det er jo så fra 2011. Nu så jeg lige, der stod, jeg havde skrevet, Hillary gave her first blowjob, og det var, hun har nok gjort det lidt før, men anyway, så er det sådan en... Og nu bliver hun måske USA's næste præsident. Ja, det er... Og hun er faktisk... Det er sjovt, alle præsidenter, de er sådan rigtig meget med i alle mine... I mange af mine titler, både Putin og i øjeblikket har jeg arbejdet med et projekt omkring Trump, hvor jeg faktisk har en skulptur, som er tilegnet ham, som jeg på et eller andet tidspunkt smider ind i valgkampen her om en måned eller to. Anders, har I gjort en god handel? Det synes vi helt bestemt, vi har. Vi har købt to malerier og et akryltryk, som er lidt forskellige i stilarten. Akryltrykket er meget farverigt og meget muntert billede. Og så har vi købt et maleri, som matcher akryltrykket, også i glade farver. Og så har vi så også fundet et meget mørkt billede, som er utrolig interessant, med masser af spændende ting, man kan finde i billedet. Og vi havde aldrig troet, at vi skulle have sådan et mørkt billede, men det har været rigtig godt. Og hvad er der gået forud, inden I valgte de billeder? Jamen, vi har længe godt kunne tænke os noget abstrakt kunst, og har kigget rigtig mange steder, og faldt så over Michaels galleri her, og er meget begejstret for det, og så har vi fulgt ham i knap et år, tror jeg, på Facebook primært, for at se, hvad for nogle ting han har, og så her for nogle uger siden, så besluttede vi os for at tage ud og kigge og se, hvordan det så ud i virkeligheden. Og hvad er det, du godt kan lide ved hans billeder? Ja, det er jo så abstraktheden, altså og samtidig de motiver, man kan finde i billederne. Der er utrolig mange skjulte ansigter og mennesker på af forskellige art, altså både mundre ting, kan man sige, men også lidt mere uhyggelige sager faktisk. Så det er meget fascinerende at sidde og jagtage de her billeder og så finde de forskellige ting og snakke om det på tværs i familien. Hvad har man nu fundet? Var I så enige i familien? Ja, det synes jeg da. Altså, vi har så heldigvis kunne låne en masse forskellige billeder med hjem, så vi har kunne afprøve og se, hvordan de passede ind i vores hjem. Og der var ting, vi var helt sikre på, ville være helt perfekt, men så var der noget med nogle lysindfald og noget, som gjorde, at vi ikke synes, det var det rigtige. Og så har vi så kunne hente et nyt billede, og til sidst har vi så egentlig fundet det, vi rigtig godt kan lide. Og hvad med signaturen der? Tror du, den bliver mange penge værd en dag? Nu tror jeg ikke, det kommer til at ske i vores liv, så vi er på samme alder som producenten, så jeg ved ikke, er det ikke normalt, når en kunstner er afgået ved døden, at ting bliver meget værd, måske om 200-300 år. Det er ikke det, der er det afgørende for os, det er de spændende ting, vi kan se i billedet, og den glæde, det bringer os ved at kigge på det. Det er også det, der er det fede med alle dine billeder, det er, at man kan se så mange forskellige motiver i det. Altså med... Og her der er faktisk... Det er den mand også der. Om det er den der tindsoldat, du ved, man kan være bagpå. Men det kan også være nøglen til fremtiden deroppe, hvor jeg ligesom har skåret menneskeheden ud i. Fordi den har lige nok det den form. Men det med tindsoldaten, fordi den står ligesom inde i sådan en skur her-agtig. Ja, det er det. Og det er sådan lige midt i billedet.
Og hernede, der er faktisk min bygning, St. Juan. Den har jo med hovedet her, ikke, og benene. Nå, ja, det men den har jeg så åbenbart tegnet, og så har jeg malet den ud bagefter. Hver gang jeg sådan... Jeg har aldrig været særlig god til at tegne, så hver gang jeg tegner et eller andet, og så det begynder at ligne noget, så skynder jeg mig at ødelægge det, fordi jeg synes, at det skal ikke være figurativt. Det skal være abstrakt. Og det er nok også derfor, at der, de ting, der opstår i sig selv, de bliver altid meget mere interessante, end dem, man bare tegner. Og så er det også, når man så ikke er så god til at tegne sig, så giver det sådan nogle... Men ja, det er sgu under Sinking High Under. Ej, det er lidt flippet, prøv lige at se. Titlen Sinking High Under the Sky. Det hedder det der over os, og de er malet. Der er flere år imellem de der billeder, og de har slet ikke noget med hinanden at gøre. Joshua, hvordan har det været for dig at vokse op med en far, der er kunstner? Det har været meget spændende, synes jeg. Jeg har lært en masse ting af det. Det har været lidt et supplement til skolen på en eller anden måde. Fordi man har lært om nogle ting, man ikke lærer deri. Man har blandt andet lært det med at være kreativ. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg er kreativ som kunstner, men man lærer at være kreativ på en anden måde, end man gør i skolen i hvert fald. Men hvordan har det været at se nogle af de idéer, som din far har haft, og så se dem blive realiseret? Det har været meget spændende, synes jeg. Også fordi, at jeg selv har været meget indenover. Især med hensyn til brainstorming og sådan noget. Vi snakker tit om idéerne og komplementerer hinanden på en god måde. Kim, mange af dine billeder, de er jo rigtig abstrakte, men kan du fortælle, hvad er det, man kan finde i billedet der? Ja, man kan finde lidt af hverandet, kan man sige. Som udgangspunkt, der er inden for de sidste 4-5 år, der har jeg brugt rigtig meget, at i stedet for at bruge et hvidt lærred, så har jeg ligesom taget scanningerne fra min hjerne og brugt som baggrund. Fordi de repræsenterer inde i den DNA, som jeg står for, og fortæller også den historie, at jeg har mange idéer, og at det er oppe i hjernen, at alting foregår. Ikke kun for mig, men også for beskuerne. Så derfor synes jeg, at der er et eller andet fedt i at have hjernen liggende. Og nogle gange der er den mere fremtrædende end andre. Nu for eksempel på den her, vi har bag ved os her, der kan man se, det er så scanning, altså en stor scanning, der ligesom ligger her. Og det er jo så printet som en baggrund, og så har der også været, så har jeg haft male på det, og så man kan se pixelsene inde bagved fra det maleri, som jeg har taget billede af. Så har jeg så malet videre på det og lavet et nyt billede ovenpå. Og det er jo tit det, jeg gør, hvor det så bliver lag på lag på lag. Og det er det, jeg har den der don't waste anything. Så hvis jeg har et eller andet, jeg har printet ud lidt for sjov, så synes jeg, det er synd bare at smide et eller andet ud, så maler jeg et eller andet ud af det. Og så nogle gange bliver der noget super fedt ud af det, og i det her tilfælde, der ramte jeg et eller andet, hvor jeg synes, den sad lige i røven. Men også fordi man har hele hjernen inde i det her felt der, og så har den der sinking high under the sky, at det også er, man sidder og tænker, og det foregår ude i universet på en eller anden måde. Så er der en anden sjov ting, at da det så skulle lakeres, så har jeg brugt det. Jeg bruger tit alt, eksperimenterer meget med lakker. Jeg havde jo en farvefabrik i Rusland i 92, hvor jeg lærte en smule om det der med forskellige medier og sådan noget. Og nogle gange så er det sjovt at lave noget, som man ikke må ifølge bøgerne. Så når du blander nogle ting sammen, som ikke der står på, at den der skal du helst ikke blande sådan, eller tørretiden og sådan, og man gør det modsat, så sker der sjove ting, og det er det, der er sket her. Så lakken, den nåede ikke rigtig at tørre, så begyndte at boble op og sådan noget. Men det ligner jo sjovt nok også en hjerne, det der kommer ud af det her. Og det der krøllede ting, som man har inde i butikken der. Kim, nu er vi gået ovenpå, og her har du nogle eksempler på, hvordan du har tænkt stort og globalt. Ja, det kan man jo godt sige. Vi står her på første sal, som jeg kalder lidt idéen af tyngdeplads, fordi der igennem de sidste 15 år er blevet tænkt rigtig mange tanker og holdt rigtig mange spændende møder med alle mulige sjove folk. Et af de projekter, som blev lavet for 8 år siden, kom idéen til, at jeg ville lave noget, der sådan ligesom havde med fremtiden at gøre. Så tænkte jeg, hvorfor ikke lave nøglen til fremtiden? Den fandtes jo ikke, og en eller anden skulle jo lave den. Og så på et tidspunkt begyndte jeg at arbejde med den, og så stille og roligt. Jeg var faktisk med til sådan en VL-døgn, hvor alle de der virksomhedsledere i hele Danmark, de mødes en gang om året. Det var inde i DR's koncerthus.
Og der havde jeg faktisk taget sådan en nøgle og sat den ind i sådan en isklods, så den skulle tø op på 24 timer. Og så skulle den komme til syne for ligesom, men den hed så 2020, fordi temaet hed Vejen mod 2020. Og da jeg så havde lavet den, så kaldte jeg den Nøglen til fremtiden. Og alle de der virksomhedsledere, de fattede nothing, hvilket de så tit ikke gør, men anyway. Så endte det så med, at der var et eller andet specielt ved det der med Nøglen til fremtiden. Og så skrev jeg min bog, The Art of Thinking, der i 2011, tror jeg det var. Og der havde jeg så tegnet nøglen med sådan 2020-tal. Og så kom jeg til at tænke på, at for helvede, fremtiden slutter ikke i 2020. Det har jo slet ikke noget med virkeligheden at gøre. Så derfor så endte det så med, at jeg fik arbejdet, heldigvis fik jeg arbejdet videre på den. Og det endte så i, ja, her der kan vi så se nøglen, som den ser ud, den som står inde på Nordre Toldbod inde i København. Nøglen, som er 9 meter lang, har ligesom, den er lavet med ulige side, fordi jeg vil ikke have nogen parallelle linjer, fordi det handler om lidt at tænke skævt i stedet for lige. Så derfor har den de der ulige kanter, og så har den det der uendelighedstegn, som ligesom symboliserer, at fremtiden er uendelig, uforudsigelig og uterrenelig, så vi ved ikke, hvad der sker med den. Oven på nøglen der sidder sådan en globale visionær, som symboliserer dig og mig og vi to os alle sammen som mennesker. Bekymret, men ikke opgivende, klar til at springe ud i nye eventyr. Og sidder og venter på, at der kommer nogen og snakker med den og tager ud i verden og fører nogle idéer ud i livet sammen. Da jeg havde lavet den første, som blev sat op i 2012, der var tanken, at der skulle stå en på hver kontinent. Og så tænkte jeg på, at jeg skulle ikke bare kopiere mig selv og lave 7 ens nøgler og skulpturer og flytte dem rundt i verden. Så vi begyndte at tegne på i øst og vest og nord og syd og har haft rigtig mange indover med idéer. Og så nu er det så kommet helt ned til, at der kun skal være 3 nøgler, efter vi har arbejdet rigtig meget med det. Så efter den her nummer 2, eller den første, den globale visionær i København, så er den næste den her visionary, som handler om at gå ud og sætte ting i gang. Og det vi så har gjort med den, det er, at den har så fået en form, hvor den ligesom er snoet. Og grunden til, at den er snoet, det er fordi, at jeg ligesom følte, at der skulle nogle flere til at lirke fremtiden op. Så der står ligesom, enten kommer der til at stå 3 eller 4 dobbelt-size skulpturer i hver sin ende, og ligesom prøver at åbne fremtiden. De er så placeret på sådan et vandspejl, som er 10 mm højt, sådan som man kan gå ind igennem fremtiden og sætte sin aftryk derinde, uden at få våde fødder. Om aftenen så vil der så komme lys der, hvor man sætter sine fødder igennem. Den skal jeg på et eller andet tidspunkt over præsentere i USA. Jeg vil rigtig gerne have, at den skulle stå i Central Park. Nummer 3 nøgle, det er faktisk den, vi har brugt mest tid på. Fordi den var en lille smule krævende, fordi jeg fandt ud af, at jeg ville lave en åbning, så jeg ligesom åbner op for fremtiden. Da jeg arbejdede med den der, som vi har brugt rigtig mange år og rigtig mange penge på, så fandt vi ud af, at den skulle være lavet i rustfrit stål og kobber. Og så begyndte jeg også at snakke med folk ude i verden, og de fleste sagde, Kim, det kan ikke lade sig gøre. Du kan ikke svare de materialer sammen. Og det skal man ikke sige til mig, fordi så får jeg rigtig meget lyst til at finde ud af det. Så jeg snakkede med Gud og hver mand, og endte faktisk med at møde nogle mennesker her på Sjælland, som kunne være med til at løse den opgave. Så vi har sammen investeret en masse timer og en helt vildt mange penge i at få udviklet det her, hvor de 2 materialer, som kobber, det er jo vildt blødt, og stål, som er hårdt, som bare pokker, og få de 2 svejst sammen, så, og de er så svejst indenfra. Og den her, der står her, den er jo kun en meget lille del af den samlede nøgle, så den er kun sådan en meget lille billede af, eller udsnit af den. Og det var simpelthen for, at vi var nødt til at prøve tingene af i fuld skala, for at se, om det kunne holde. Og den har så været rundt i verden, og den har stået nede i Dubai i 1,5 år ude i varmen, og vi har også prøvet med kulde og ting og sager for at finde ud af, er der noget af det, der går op og kan helt lortet holde. Kim, hvad er det så for et projekt, som du ser for dig nu? Jamen,
det projekt, som jeg der har banket på rigtig mange år op i hovedet her, det handler om mennesket, kan man sige. Jeg har jo igennem rigtig mange år arbejdet med skulpturer og arbejdet med anatomien, som jeg synes er enormt spændende, fordi vi består så mange, vi er så detaljerige på en eller anden måde, og det har jeg jo så udtrykt i min skulptur igennem 10 år, tror jeg snart. Men da jeg startede på at lave skulpturer, så var det egentlig ikke for, at jeg bare ville lave skulpturer og sætte jern sammen. Det har hele tiden været min vision at lave bygninger ud af anatomien. Det skulle så bare tage nogle år, inden jeg ligesom fandt ud af, hvordan de skulle se ud. Fordi i starten der havde det lidt med, at de skulle stå op. Så den første, jeg ligesom havde, som egentlig er den, der ender med, hedder Sink One nu, den havde faktisk kun ben og så hovedet, der kom op af. Og den har vi faktisk, der er faktisk et billede af den derovre. Men da jeg så fandt ud af, at det var faktisk lige 2008, der hvor finanskrisen den kom og sagde smask i hele verdenskortet, og så var det sådan et lidt uheldigt tidspunkt at snakke med folk rundt omkring i verden, at nu skulle jeg bygge en 500 meter høj bygning, der kostede 30 milliarder. Det var ikke lige det fedeste tidspunkt at gøre det på. Men så har jeg så haft rigtig mange år, fra 2008 til i dag, til at arbejde videre med den op i hovedet og på tegnebrættet og så fremdeles. Og nu her inden for det sidste års tid, der har vi tegnet så meget på det, og vi har fået så mange tilkendegivelser rundt omkring, ikke kun i Danmark, men også uden for Danmarks grænser, af mennesker, som synes, det her det er fuldstændig enestående og unikt. Det der med, at man bruger mennesket til at formgive med og lave et kunstværk, vil jeg mere kalde det, en arkitektur, selvom det er en bygning, du rent faktisk kan gå ind i. Og det er jo det er der jo ikke nogen, der har gjort før, og som der er mange arkitekter, jeg har snakket med rundt omkring i verden. Kim, det er faktisk sjovt, at der ikke er nogen nulevende arkitekter, der har brugt anatomien som formsprog. Og så fandt vi så ud af på et eller andet tidspunkt, det er højst sandsynligt, fordi jeg ikke har gået på Kunstakademiet. Fordi hvis man har det, så bliver man jo lukket ind i sådan en kasse et eller andet sted ude i verden og skal studere 4-7 år inden for nogle rammer, og man skal bygge funktionalitet, og man skal tænke lige, og man må kun gøre sådan og sådan. Og jeg har jo siddet ude på en åben mark, og jeg har aldrig haft nogle kasser ned over mig, der skulle bestemme, hvordan jeg skulle tænke. Og det er nok også derfor, jeg begyndte allerede dengang at tænke på, at vi skulle blive til, os mennesker, vi skulle blive til bygningsværker. Men nu er jeg så nået til der, hvor jeg ligesom synes, okay, nu skal den fandme laves, og den skal laves i Danmark. Og så har jeg jo hele tiden, jeg er København, der efter jeg lavede nøglen derinde, så har jeg kigget lidt på København oppefra. Så vi har fløjet en del i helikopter ind over København, og filmet rundt og fundet ud af, hvordan kan vi få trukket nogle flere folk til vores land? Hvordan kan vi gøre Danmark mere som et samlingspunkt for hvordan kan vi få mange flere kinesere og russere og alt muligt til at besøge vores land? Hvordan kan vi skabe vækst i samfundet? Så fandt jeg ud af, at hvis vi tager ind i Nordhavn, ind i København, nu har vi taget en placering her, som rent faktisk, i dag der er containerterminal på den plads. Vi har bare været så flinke, at vi har bare ryddet pladsen inde på kortet, fordi at den her plads, den om 4 år, der bliver containerterminalen flyttet herfra, og så herud, hvor de er ved at inddæmme land. Og det vil så sige, at den her grund er ledig. Grunden koster 2 milliarder i fri handel. Hele området har ude af måske 12 milliarder værd. Nevertheless, bygningen i den skala, som jeg ligesom har skaleret op til, den svarer til 200 gange gennemsnitsstørrelsen af menneske. Og det kom så lidt af, at jeg tænkte på, okay, den kan jo skaleres op og ned, men hvis den bliver for lille, så kan man jo ikke bruge, så kan man jo ikke gå ind i den, og sådan er jo uinteressant. Så jeg synes, den skulle have en vis størrelse, for man kunne gå ind i den, og gange 200, det svarer til, vi er 200 lande i verden, så en fra hver land, så har du det globale menneske, og Sink One, navnet Sink One, det betyder en, der tænker, og os alle, der tænker sammen. Så det store globale menneske ligesom er inde i den her bygning. Så hvis vi scanner en fra hver land, indtil videre er det jo kun mig og min krop, der er blevet scannet for at gengive den her. Jeg skal jo ikke ligge nøgen i København eller en anden storby ude i verden. Vi skal jo gengive menneskeheden. Så, og måden den er på, nu er den tegnet ind, hvor den ligesom i den størrelse er 300 meter i længden og 90 meter op over knæet her.
Det svarer til ungefær 125.000 kvadratmeter. Hvis man sådan regner det om og tænker på økonomi, så vil man med det samme sige, at vi laver lejligheder i den. Så laver vi 1250 lejligheder af 100 kvadratmeter stykker, lægger dem på eBay, og de er solgt på 10 minutter for 10 millioner til 100 millioner stykker. Men så vil det bare ikke... Det vil jo ikke gøre, at der kommer... Jo, der vil komme masser af flere turister og besøgende til vores hovedstad, men det vil jo ikke være interessant, hvis det bare er et lejlighedskompleks ejet af rige kinesere og russere, som kun er der 3 gange om året, og almindelige mennesker, de ikke har lov til at gå ind i den. Så jeg vil have, at det skal være, at man går ind i et menneske, og når man går ind i et menneske, så skal det også være en menneske indeni. Så det, der skal ikke være gulvtæpper og gips og gardiner og håndtag og alle de der ting. Det skal være sådan en rot på en eller anden måde, men stadigvæk en rejse rundt i anatomien på en måde, hvor man både viser viden og teknologi og håndværk og kunst og alle de der ting i det samme univers. Sådan så, at det bliver en attraktiv ting, som ikke findes andre steder i verden. Kim, det her med at afhænde galleriet her og sælge ud af 300 malerier, hvad skal der ske 26. november, når udstillingen er slut? Det kan være, at jeg skal have et par dages ferie, måske til at starte med, men jamen, jeg skal jo som udgangspunkt videre med de store projekter, som jeg tidligere har nævnt. Og da stedet her, at jeg forlader det på den 26. november, en af mine ting i forhold til maleriet og hele det der med at have haft den der farverige karriere, så skal jeg nok ud i et eller andet, jeg skal lave et eller andet event af en eller anden form. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan det skal være nu. Men en ting er sikkert, det er, at det fedeste maleri, jeg nogensinde har malet, synes jeg selv. Selvom det kan være svært at graduere, hvornår de er gode. Jeg synes selvfølgelig, at alle sammen er gode, ellers så stod de her jo ikke. Men The Winner Takes It All, som jeg lavede i 2011, tror jeg det var, som symboliserer nogle sjove ting. Men det er rent faktisk ikke er vinderen, der tager det hele. Der står en hel masse mennesker bagved, ligesom der også gør bagved mig, for at jeg kan lave de her ting. Så derfor synes jeg også, at selve symbolet på det maleri, det fortjener at blive brændt. Så det er sådan en slags opholdelse for at brænde noget af det fedeste, man nogensinde har lavet. Og i starten der havde jeg sådan lidt en tanke om, at det skulle foregå, at jeg sidder ude på en mark i min skønne stol, som jeg har lavet derovre af en kombineret svane og 4 Jan Magnussen racerdæk og en giraf. At jeg så skulle sidde ude en mørk aften i november og se, at det her værk blev spist op af flammerne. Men så er der rigtig mange, der har henvendt sig til mig og sagt, det skal der i fjernsyn, og det skal alt muligt andet. Så nu må vi se, det kan være, det ender med, at det bliver transmitteret live, måske fra en ponton inde midt i Københavns Havn, hvor alle de kan følge med og ligesom overvære det. Og som der er nogen, der har sagt, hvad nu, hvis du ikke får solgt alle dine malerier til dem? Der er ikke noget, hvad nu? Fordi jeg får solgt alle mine malerier. Det kan godt være, at jeg ikke får solgt dem til en one by one, men jeg har nogle forskellige mennesker i kulissen, som er interesseret i at købe ude i verden nogle af mine ting, som så vil, kan man sige, hvor den ender lidt op i det der investering, at de så vil gemme det til siden hen. Men jeg håber at få dem solgt på den rigtige måde, og nogle af værkerne, de bliver også dem, jeg ikke synes, der holder, de bliver brændt. Så... Og rent fysisk, jeg bliver nok boende i Roskilde, går jeg ud fra. Jeg er jo så heldig at have en ejendom, hvor jeg også har erhvervsejendom kombineret med, så jeg kan have noget med et showroom og fortsætte derfra, men så skal jeg nok have noget atelier ude i verden.